I'm feeling sexy and free. Like glitter's raining on me. Like the I think I'm about to explode. I can taste the tension like a cloud of smoke in the air. Angst. Fordi det må være forfærdeligt at gå rundt og være bange for alting. Jeg vil sige depression, fordi at det kan være meget svært, hvis det er ens forældre, der har det, og man så ikke rigtig kan tale om det, og der er ikke så meget. Jeg vil have ramt misbrug, fordi hvis du først begynder at komme på misbrug, så får du bare problemer, og det er svært at komme ud af. Jeg synes det var rigtig godt, fordi at I snakkede til os, og vi kom også med i det, fordi I spurgte os om tingene, og I fik os til at gøre noget, så vi sad ikke bare og lyttede. Jeg synes det var rigtig godt med sådan nye vinkler på de der problemer, for eksempel skizofreni, som jeg har ikke hørt så meget om det, men jeg vidste godt, det var et lille problem, men nu kan jeg virkelig se, at det er kæmpestort. Jeg synes virkelig, vi fik brudt nogle tabuer.